Velkommen til mit trommerum. Kom indenfor. Det her det er Trommerum Express. Det er en koncert, som tager dig med ud i verden. Og vi kommer op og spiller hos jer den 31. oktober kl. 10 på biblioteket. Det er en koncert, som er arrangeret af Jammerbugt-bibliotekerne og Dansk Musikerforlæggerforening. Og jeg glæder mig rigtig meget.